DGI Bike Camp er et nyt projekt for landevejscyklister, der har lyst til at udfordre sig selv og forbedre sin teknik i bjerget. Det er et samarbejde mellem DGI og Brage Tours. Vi talte med Janus List fra Brage Tours, og vi spurgte Ulrik Gorm Albrechtsen fra DGI om, hvordan dette samarbejde fungerer. Jamen, det fungerer på den måde, at DGI har jo rigtig, rigtig mange medlemmer rundt omkring i foreninger og klubber over landet, som cykler. Og så tænkte vi, at det kunne være, at de skulle have tilbud om at få lov til at dyrke deres idræt i udlandet også. Og derfor valgte vi at lave en tur til Mallorca sammen med Brage Tours i U20, hvor de kan komme derned og prøve kræfter med lidt stigninger. Så dernede der kører vi på racercykler, og det kan sagtens være en cykel, ligesom den, jeg lige har pakket ud af bilen her. I det her tilfælde er der rigtig mange, der har valgt at leje en cykel dernede lokalt, fordi så de får for slæbt deres egen cykel med i flyveren. Men det er cykler af en vis kvalitet med nogle gode gear på, sådan så at man kan komme op ad bjergene og køre nogle nedkørsler også og få en masse godt ud af det dernede. Så det er i princippet en cykel, som man ser profferne køre på, når vi ser cykler på fjernsynet. Vi startede jo egentlig for, ja, det er en 3-4 år siden, tror jeg, at der var en cykelklub, som egentlig henvendte sig til Brage Tours, fordi at de gerne ville ud at cykle og spurgte lidt på, hvilken destination det nu kunne være, hvor vi så ud fra, hvad vi kunne fornemme, og ligesom fra andre steder i branchen og cykel, så med cykelforeninger og så videre, at vi kunne fornemme, at Mallorca, det var der, man skulle hen. Der sendte vi en dem afsted. Og det er så endt med nu, at vi har samarbejdet med rigtig mange cykelgrupper, klubber og grupper, og udover det har vi også nogle mellemleverandører, lidt ligesom DGI, hvor vi sender folk til Mallorca, og vi har efterhånden 1000 deltagere afsted om året. Så det er lidt derfor, at vi er røget ind i det nu, og man kan sige, at det vokser hvert år. Så for os er det en fornuftig kundegruppe. Inden for DGI, der har vi det, vi kalder en instruktøruddannelse, og der lærer man kort sagt at kunne stille sig op på en ølkasse og undervise andre motionister i deres idræt. Alt omkring sikkerhed, færdsel i trafikken, hvordan man kører rigtigt i vinden, og hvordan man fordeler sig på vejene, og hvordan man træner, så man får noget ud af sin træning. Og det kalder vi en instruktøruddannelse, og der har vi lavet en del af rejsen til Mallorca, hvor man kan booke sig på den, og så tage instruktøruddannelsen komprimeret på Mallorca. Så vi kører faktisk en almindelig, det vi kalder Explorer, som er motionisterne, der tager ned og kører bjerge, og så har vi instruktøruddannelsen, som er dem, som tager uddannelsen dernede lokalt også. Hvis du tager med DGI, så hvis du er helt novice eller har cyklet et års tid eller ej, så er jeg helt sikker på, at der bliver taget hånd om dig igennem DGI's regi. Så det er også lidt det, at det er en af grunden til, at vi også har valgt at gerne vil arbejde sammen med DGI, fordi at de har et stærkt navn, og det er både inden for kvalitet og inden for selve cykelverdenen, at de tager hånd om folk, og du ved, hvad du kan regne med, når du bestiller noget, som har DGI's navn på. Betyder det, at nogen, der synes, det kunne egentlig være spændende at lære at cykle på Mallorca, i stedet for at cykle inde i en bykerne, at man så melder sig ind i DGI, eller kommer ned til DGI og starter den? Det vil jeg sige, det kunne man i princippet sagtens. Altså, disse motionister, som vi har med til Mallorca, er alle sammen nogen, som er medlemmer af en DGI-cykelklub et eller andet sted fra ude i landet. Og det kunne jo sagtens være, at der var nogle af deres nye medlemmer, som ikke havde stiftet bekendtskab med cykelsporten før, som sagde, at det vil vi da egentlig gerne prøve under varme himmelstrøg. Og vi er jo brede motionister, kan man sige. Vi har jo ikke nogen elite-ryttere som sådan, så vi er jo ikke de super professionelle. Men vi tager hånd om de mennesker, vi har med, og alle skal med ud, men alle skal også med hjem på turene. Så det vil sige, at vi hjælper jo også nybegynderne til at få en rigtig, rigtig god oplevelse. Så det med aktivitetsferie, det er måske fremtidens ferieform, så man ikke bare skal ligge med snuden op i solen? Det tror vi på. Det tror vi helt sikkert på, at det med, at man kommer ned og er lidt aktiv på sin ferie, om det er i højere eller mindre grad, det må folk jo så selv vurdere, men at det, at vi giver dem muligheden for at være aktiv på ferien, det er vi helt sikre på, at det er vejen frem. Det kører egentlig mest i foråret, og så altså cirka fra uge 12 til uge 2021 sender vi rigtig mange cyklister afsted. I det her tilfælde med DGI, så er det uge 20, at vi sender folk afsted, altså lige i starten af maj måned, hvor vejret er helt perfekt til at cykle rundt dernede, og inden man kommer rigtig i gang med cykelsæsonen herhjemme. Derudover så begynder vi også gerne at have noget i efteråret, og allerede nu er uge 40 sådan set på tegnebrættet med DGI Bike Camp for uge 40 også, så den ligger uge 20 og uge 40. Og det vil også være sådan i 2015.